Du har altså købt en, du har købt en enkelt billet. Vi skal afsted nu. Husk ikke nøgle til det må. Hvorfor? For ellers kan hun ikke komme ind. Nej, hvorfor har du købt en enkelt billet? Er det fordi, du ikke kommer tilbage? Hvad? Jeg spurgte dig om noget! Du behøver ikke råbe af mig, André. Ved du, jeg forstår dig ikke. Ved du hvad, mig? Vi er gift. Ikke? Ja, det kan det betyder måske noget andet der, hvor du kommer fra, eller hvad? Altså her hos os, der betyder det, at man taler med hinanden, at man har tillid, og man elsker hinanden. Men det ord, det kender du vel slet ikke? Nej, det gør jeg nok ikke. Er du så glad?